Og lige nu besøger vi New York med kronprinsparret. Kronprinsparret besøgte i sidste uge New York i USA. De var der i en lille uge, og den sidste dag gav kronprins Frederik og kronprinsesse Mary et af deres sjældne interview. I think we can all be very proud of what was achieved in this week, and I mean seeing the interest that was shown by both American companies and visitors to the various activities. Is something we can be very proud of, and that gives a good platform to work further on. And from talking to some of the Americans that were involved, they definitely have an interest to look at further opportunities and possible relations and building networks. So I think it's given a good platform for further discussion. We've had a good time together as well, although we haven't had much free time. Dag 1 for kronprinsparret i New York. But let's face it. De kan lide at være her, og pressen kan lide billederne af kronprins Frederik og kronprinsesse Mary på Manhattan. Kronprinsesse Mary, ser de herovre til mig? Får vi slet ikke den lille at se på turen? Kronprinsparets besøg er en del af Creative Nation, et stort dansk erhvervsfremstød. Du beder mig. Creative Nation er et privat initiativ støttet af regeringen og har til formål at binde dansk og amerikansk erhvervsliv sammen. Begge lande kender og beundrer hinandens produkter og varer, og den respekt landene imellem skal blive endnu stærkere med kronprinsparets besøg. I think the whole objective of Creative Nation and what we can learn from each other is to get together to discuss and be creative over for possible alternative ways to find solutions. And as we know in Denmark, design is not just about the design of a chair. It's also about problem solutions in other industries, and so it's a very broad spectrum of things that that can be looked at. But it is to create open discussion and open the business minds and the creative minds to looking for new solutions and complementing each other. Do you know where Denmark is? Yeah, Denmark is in Europe, right? Yeah, that's right. Have you ever heard about the Danish royal family? Yeah, we heard about them. What have you heard? There's a prince and there's a queen. Yeah, that's right. And do you know that the Danish crown prince and crown princess are coming to New York this week? Yeah, we're excited to see them. When are they coming? Next week, right? They're coming tomorrow. Oh, we're looking forward to seeing them tomorrow. What do you know about Denmark? I know it's in Europe and it's a nice country. Would you like to go there? Yeah, sure, if it's free. Som så ofte ved sådanne besøg følger kronprinsen og kronprinsessen hver sit program. På den måde kaster de opmærksomhed på så mange steder som muligt. Kronprinsesse Marys første dag foregår hos Bodum i New York. Vi startede hernede et par dage efter den her frygtelige katastrofe i september 11. Og der var der ikke noget her. Der var Jeffrey, der ligger derhen, en meget interessant modeforretning, og så var der glasgalleriet på den anden side af gaden. Ellers alt andet, det var kødfabrikker. Hvordan er det at konkurrere med stempelkaffekander mod Starbucks, færdigbrygget kaffe? Er det en hård konkurrence? Det er hårdt, men Starbucks er vores enkelt største kunde. Ikke kun i USA, men totalt set. Så det har hjulpet os meget med at få vores princip udbredt hos forbrugerne. Man kan se, efter i dag, så ved jeg, at det er det bedste måde at lave kaffe. Så det er vi. Var det godt kaffe? Undskyld? Var det godt kaffe? Det var rigtig godt. Og noget, jeg trænger til også. Så det var rigtig godt. Vi var her en gang før officielt. Og så var jeg her en gang for mange år siden. Med rygsækken på ryggen. Så det er lidt af en anden måde at opleve New York på. Den første dag besøger kronprins Frederik den danske virksomhed Lundbecks forskningsafdeling i New Jersey, cirka en times kørsel fra New York.
Goddag, velkommen til. Det har en kolossal betydning. Altså, hvis vi kigger internt på medarbejderne, så er det jo... Altså, de har været så spændt i flere dage over det her, og utrolig engageret i at få det her besøg til at løbe så gnidningsløst igennem som muligt. Kronprins Frederik skal blandt andet give den som forsker under besøget hos Lundbeck. Det er very, very important. Lundbecks medicin er rettet mod depressioner, og det er der brug for i den verden, vi lever i dag. Konstant eller længerevarende stress kan nemlig give mennesker en depression. Og Lundbeck er langt i arbejdet med at fremstille medicin, der kan forhindre, at en stresspåvirkning af hjernen udløser en egentlig depression, som det hedder. Faktisk så langt, at medicinen lige nu bliver testet på raske frivillige personer. Det, som vi har fundet her for nogle år tilbage, det er, at vi har faktisk fundet ud af det system i hjernen, som ser ud til at være den overordnede mediator af stress, som vi jo alle sammen er udsat for i vores hverdag, kan man sige. Men hvis vi får for meget af det, så er det, at det altså nogle gange kan ende med, at man bliver for angstanfald eller depressionsanfald. Og det, vi har fundet ud af, det er, at hvis man kan forhindre det overordnede hormon der i at virke på sin receptor op i hjernen, så kan man altså forhindre, at det stress ligesom bliver oversat til depressioner, som jo er noget voldsomt ubehageligt at blive udsat for som patient. Så I har simpelthen lavet en pille, der kan forhindre stressen i at udvikle sig til en depression? Altså, vi er i hvert fald på vej med den, skal vi ikke sige sådan. Okay, thank you so much. Oh, thank you. Det er jo det dejlige for børn, og det er første gang er en kæmpe udfordring. Der ved ingen af os. Anden gang er også. Men der er trods alt lidt mere viden om, hvordan det sandsynligvis kommer til at forløbe sig. Ja, man skal lidt mere afslappe. Men det betyder, at man er nødt til at lave ting om. Og man er nødt til at være meget mere struktureret og fleksibel. Og tænker man, det er simpelthen så vidunderligt. Men det gør så også, at vi selvfølgelig vil godt tænke sig at blive her lidt længere, men fordi vi har et barn i hvert svært sted, ikke? Så vil vi også gerne hjem til vores lille dreng. Mm. Føler de, at de tid nok til deres børn, som mange moderne forældre i dag føler, de ikke har? Det synes vi. Det synes vi har, altså, fordi... Så er vi hen med her, og det gør vi ikke til. Altså det er igen spørgsmål, om man gør det til gør udfordringen til sin partner og ikke til sin modstand. Men vi er enormt. Det er også det her med at have børn med. Og vi er enormt privilegeret, at vi kan ligesom lære vores dagligdag lidt for selv. Senere den første dag besøger kronprinsesse Mary City Babes. Det er en mellemting mellem en børnehave og et wellness center. Mom's it's good because there's a gym and a spa and a hair salon, and so you can have your baby looked after while you use those facilities. So you get to feel a little bit like you used to feel before you had a baby. Her kan forældre komme med deres børn, og ungerne kan gå til musik, ballet, maling og andre ting, der stimulerer dem. Forældrene kan samtidig gå i fitnesscenter, og børnene kan også blive klippet her. Moms and babies, then you get to relax for a bit, they can play, I'm sorry. And then they can also get a spa, and there's a gym, and there's all the cafe, all the things you really need as a new mom. So it's good for moms as well? Yeah, it's great. Yeah. You can leave the kids with child care, and then you can have a massage, for example, which is good. Der er café med sund mad, hvor hele familien kan spise aftensmad, og det hele koster i kontingent 1000 kroner om måneden. Do you want more than two children now? Yes. How many? 10 North Wavensea. 2 Wavensea. Kunne de tænke sig med at komme her? Men jeg synes, at den, som jeg har lige sagt, det er en meget spændende koncept. Og jeg kan rigtig godt lide det, fordi man kommer ikke bare for lederbørn. Man bliver med sine børn her og nyder faciliteter. Så det er en rigtig spændende og interessant koncept. Og jeg synes, at det kunne godt lykkes også i København og mange andre store byer. Were they all princesses like you, you think? Yeah. Hello. They all looked extremely beautiful. It was very exciting because we're Australian. So because Mary's from Princess Mary's from Australia, it was quite exciting to meet her because she's like our only royalty back at home. Kronprinsparet har deres datter Isabella med, men prins Christian er hjemme i Danmark.